Så hej. I det første bilag diskuteres elevernes rolle i uddannelsessystemet. Teksten er et debatindlæg, der blev udgivet i Politiken, og som er skrevet af en elev, Lawand Hiwanamo, fra Rysensteen Gymnasium i 2013. Og jeg har valgt problemstillingen, hvorfor er der mangel på motivation i undervisning fra gymnasieelever. Så teksten starter med at referere til, hvordan formand for Dansk Gymnasieelevers Sammenslutning, Philip Dimsits lærer, gentagne gange har kritiseret uddannelsessystemet for at mangle midler, innovation og ressourcer. Lawand siger, at elever skal tage ansvar for deres egen uddannelse, når det kommer til elevernes engagement til lektier, aflevering og gruppearbejde, i stedet for deres tendens til at være passive i undervisningen. Og Lawand mener, at det blandt andet er resultat af ting, som elever faktisk vælger at lade være med at følge med i undervisningen. I stedet for vælger man, han siger, at man som selv vælger at gemme sig bag en æblecomputer og spille Tetris, frem for at følge med i undervisningen. Og det er en selektiv opmærksomhed. Men det er også et eksempel på delt opmærksomhed, hvor en elevs opmærksomhed spredes ud på sådan flere ting samtidig, hvilket tydeligvis påvirker deres præstation i skolen negativt. Det indikerer også, at nogle elever vælger at bruge deres tid på andet end at følge med i undervisningen. Det indikerer også, at siden af nogle elever vælger at bruge tid på andet end at følge med i undervisningen, også skal gå i takt med, at elever ikke oplever flow i undervisningen, som for de fleste kan være afgørende for at klare sig godt i skolen. Det vil jeg i hvert fald mene, hvis man sidder til en eksamenssituation, og man ikke oplever flow, kan det måske være svært at komme igennem det. Lawando antyder, at nogle elever har en tendens til at undlade at overholde skolens regler, som f.eks. afleveringsfrister, og det handler egentlig meget om selvdisciplin og motivation. Nogle elever kan godt have høj grad af selvstyring, det der self-efficacy, og indre motivation til at opnå succes og god karakter i skolen. Mens andre måske har brug for ydre motivation eller opmuntring fra for eksempel lærerne eller skolen til at klare sig godt i timerne. Men det kan være svært, når man er i en klasse, hvor der er 30 mennesker, og læreren ligesom ikke kan komme rundt til alle andre komme rundt til alle på en time. Så her er ansvaret ligesom pålagt eleverne for at fylde det her ydre motivation. Forfatteren opfordrer til selvkritik og ansvar blandt eleverne for at løse problemerne i uddannelsessystemet, i stedet for at kritisere politikere og kræve mere finansiering til skolerne. Her er et eksempel fra teksten. Måske bør vi grave et spadestik dybere og spørge os selv, hvordan vi som elever kan løse problemet, frem for kun at pege fingre af politikerne og kræve flere penge. Det viser også, at nogle elever har en sådan narcissistisk tendens, mere faktisk en ny narcissistisk tendens, hvor ved at fokusere på egne ønsker og behov, uden at tage hensyn til deres ansvar som studerende. Så min konklusion på det her bilag er, at manglende motivation blandt gymnasieelever, som er min problemstilling, kan være resultat af flere faktorer, som manglende selvdisciplin og mangel på interesse samt engagement. Ja. Og i andet bilag har jeg valgt problemstillingen, hvordan påvirker mobiler gymnasieelevers koncentration og opmærksomhed. Så teksten beskriver, hvordan gymnasieelever oplever koncentrationsbesvær og stress på grund af deres telefoner. Og det viser, her kommer vi igen ind på sådan noget med delt opmærksomhed. Som teksten nævner her, at en tredjedel af gymnasieelever i undersøgelsen svarer, at de jævnligt bruger deres telefoner eller computer til noget, der ikke er fagligt relateret, mens de sidder i undervisningen. Oftest logger de på sociale medier som Facebook, Snapchat og Instagram. Eksemplet illustrerer delt opmærksomhed, hvor eleverne forsøger at jonglere sådan mellem at deltage i undervisning og bruge deres telefoner til at beskæftige mig sådan med sociale medier eller andre ting, der kan sådan distrahere dem. Det viser, hvordan sådan mobiltelefoner kan trække opmærksomhed væk fra undervisningen, hvilket er et eksempel på selektiv opmærksomhed. De vælger ligesom selv, at de prioriterer sig til noget andet, i stedet for at følge med i undervisningen. I det her tilfælde, så er det sociale medier og Facebook og sådan noget. Flow og koncentration er der også et emne i det her. Som teksten nævner, at gymnasieelever, der bruger mobilerne hyppigst, har svært ved at koncentrere sig om undervisning, selvom de forsøger. Det her viser altså en udfordring med, at
at de har en udfordring med at opnå sådan det her flow i undervisningen, hvor eleverne er dybt sådan engageret, hvor de alle sammen er det her flow og fokuserer på en opgave. Det er noget, de har svært ved. Så samlet set påvirker mobilernes gymnasieelevernes koncentration og opmærksomhed negativt, især når de bruges til ikke-faglige formål som sociale medier. Eleverne kan sådan svært ved at finde det sådan rette balance mellem undervisning og teknologibrug, hvilket kan føre til sådan stress, nedsat koncentration i klasseværelset, og sådan manglende engagement og motivation. Så igen, som sådan den anden tekst, involverer problemstillingen flere faktorer, og hvad der egentlig skylder manglende motivation, altså måske et helt større spørgsmål, men det har i hvert fald noget at gøre med mobilerne.